Godmorgen og velkommen til en blog. Jeg besøger Yvonne Nielsen. Det kunne du godt sige, faktisk. Det er dig. Og hvor jeg glæder mig til kaffe nu. Jeg er ved at lave en kop kaffe til den, jeg besøger af. Kan I gætte en person, hvis I ved, hvem jeg er? Skal I gå ned i kommentaren og så skrive, hvem jeg er? Ja, pause videoen og gå ned og gætte, hvem det er, der taler i baggrunden. Velkommen til bloggen. Klokken er lige nu lidt i 12, og jeg besøger Emilie. Vi sidder faktisk og arbejder sammen, fordi det hygger vi med. Hej. Jeg smagte din sæsonsalat i går. Var den ikke god? Jo, men fucking. Ja, den smager af ting. Vores setup ser sådan her ud. Hyg. Ja, meget hyg. Og vi har selvfølgelig stearinlys, fordi det skal man huske at have. Klokken er mange, fordi jeg har været vågen i noget tid nu. Jeg tænkte bare lige pludselig, at jeg vil gerne vlogge. Og hvis der er noget, der larmer i baggrunden, så er det, fordi jeg er ved at koge Waterloo. Det er 19. februar i dag, og det er fredag, og fredag er en god dag. Det er faktisk min yndlingsdag, Emilie. Vi har bestilt morgenmad, fordi vi er sultne, og klokken er mange, og vi har ikke fået morgenmad. Vi skal have grød i dag. Det fik jeg meget, da jeg boede i Aarhus. Jeg har faktisk slet ikke fået det herovre. Emilie har bestilt en chiagrød, og jeg har bestilt en havregrød. Ej, jeg glæder mig. Og der står, den anden kommer nu. Jeg skal vise jer noget, fordi jeg har fået en gave fra Faxe, fordi at jeg har været på optagelser med dem. Jeg er rigtig glad for dem, fordi så har jeg altid noget at tilbyde mine gæster. Jeg har fået 4 rammer Faxe Kondi Free. Det er fredag, og lad os tage dagen, som den kommer i dag. Nu kommer der mad. Det er løgn. Ej. Vi skal have morgenmad nu, og vi glæder os rigtig meget. Jeg lige synes, at der er svensk, og hun har aldrig glædet mig mere til en kop kaffe. Woohoo! Grød! Vi laver kaffe nu, og så skal vi have morgenmad, og så skal vi hygge, og så skal vi redigere. Der er jo bare nogen, der vil ringe på døren. Nu er jeg aner ikke, hvem det er. Så det er spændende tit. Jeg troede lige, jeg skulle have en uvalgt pakke. Så var det bare en, der havde ringet på. Forkert. Øv Hans. Så har vi skulle spise morgenmad, og vi sidder stadig og redigerer, og det er dejligt. Nu skal jeg have et lille møde med Louise Marlene og Katrine Fisker. Nu ringer de herinde. Jeg skal forstå ting og sager her. Okay, hvad gør vi? Du forstår godt selve konceptet, ikke? Ja. Det er, hvad jeg skal fredag. Ja. Det er rigtigt. Og det siger vi jo selvfølgelig også. Nu har jeg haft en lille FaceTime-samtale med Louise og Katrine. Det er meget spændende. Det er en lille bitte form for collab på en lidt speciel måde. Nu er Emilie lige inde på mit værelse for at holde et lille møde. Og jeg mener slet ikke, jeg har sagt, hvad jeg skal i dag. Men jeg ved heller ikke, hvad jeg skal i dag. Så snart ligger min lort. Det skal da blive en fed joint. Hvad er det? Jeg er på udkig efter en lejelejlighed i København. Den skal være god og rar og sød og fin og dejlig. Og den må gerne være mere end 2 år i lejeperiode. Gerne 2-værelses under 10.000. Men jeg vil bare sige, at jeg har det godt i mit liv lige nu. Jeg ved, du klipper alt det her ud. Det er et lorteklip, for det er 5 minutter langt. Klokken er blevet 14.17, og vi sidder her. Jeg har lige uploadet, eller jeg er i gang med at uploade video. Emilie, hun sidder, og hvad laver du? Jeg skal til at lægge ting op på Thijs. Hun skal ikke tænke op på Thijs. Og så har vi fået en gæst mere i dagens hold da kæft en blejert. En gæst mere i dagens anledning. Juhu! Bertram is here. Hej Bertram. Hej. Emilie skal lige lave noget work færdig, og så skal vi ud og gå en tur i det gode vejr og have en kop fuld i kaffe. Det blæser faktisk lidt, ja. Jeg gad godt prøve den, der ligger hernede, smagsløjet. Jeg vil gerne gå her på Vesterbro. Det gør vi. Jeg skal have fikset det her show. Postmanden har lige været her, juhu, og nu skal jeg vise en pakke, jeg lige har fået ind ad døren, fordi at jeg har fået en pakke ind ad døren, og jeg vidste faktisk ikke, den ville komme i dag. Jeg vidste godt, at den ville komme, men jeg vidste ikke, det var nu. Den ser sådan her ud. Jeg skal lige huske at sige reklame, fordi at det er en gave, jeg har fået fra Sui Ava. Nede i, så ligger der simpelthen 5 hårklemmer, og nu vil jeg vise det. Det ene af dem har jeg, fordi jeg faktisk selv har købt det på et tidspunkt, så nu har jeg 2 ens. Det er det her. Cute. Så har vi sådan et her, det minder mig lidt om en lollipop. Tredje klemme vi har, det er det her, Orange Cutio. Så har vi et, der ikke er pakket ind, men det er det her, og det er også ret sødt, hvis man har blå jeans på. Til sidst har vi et hvidt et, som måske ikke fungerer så godt i mit hår, fordi jeg har lyst hår, så er jeg bange for, at det forsvinder lidt. Men alligevel kan det jo nok også se sejt ud. Så det var det, jeg havde fået. Tusind tak til Sui Ava for gaven. Ej, god til dig. God til mig. Mikkel blogger også i dag, så husk at tjekke ham ud. Link i bio. Så er vi sgu tilbage herfra. Klokken den er blevet 3. Og Emilie hun sidder inde på mit værelse og arbejder nu. Og jeg er blevet helt og aldeles færdig. Jeg har lagt videoet, og jeg synes selv, at det er en rigtig sjov video. Det er den med et twist. Den er fandme sjov. Lad os hygge os rigtig meget fra nu af og til juleaften. Welcome to my makeup routine. Troede du? Måske en dag, jeg laver en makeup routine. But not today. But I'm using this. Hjælp. Jeg mangler tit hjælp, når jeg er lidt underlig i bolden. Jeg er en bold, der er hul. Jeg har ingen hjerne herinde. Som i tog. Nej, du er klog. Du er klogere end mig. Nå, nu skal vi altså snart til at ud af døren. Jeg skal skide. Nej, jeg skal tisse inden, så jeg skal ikke. Mit, det dufter af blomster. Nej, det tror jeg ikke på. Jeg har noget opvask her, som skal tages. Er der nogen, der gider at komme og tage det for mig? Nej. Jo, Mikkel. Nu er jeg åbenbart blevet så heldig, at jeg skal stå og vaske op for den her tutsi. Yep. Nu gør vi det. Jeg tisser altså. Er der noget? Noget skide. Yeah,
Imens jeg var på toilet, så har Mikkel taget min opvask. Sødt af ham, Mikkel. Tak. Ej, Mikkel. Vi gemmer det til om aftenen. Er du færdig med work? Ja. Emilie er færdig. Der er sommer udenfor. I dag er det varmt. Må vi se dine baller? De røde. 7 grader og sol. Yes, ud med os, du. Det er vi tager tøjet af for. Solbrillerne på. Mine er gone. Emilie har ikke nogen. Hun er ked. Jeg har ikke været udenfor en dør i dag. Nu er det spændende at komme ud og mærke vejret. Hello, summer days. Ej, der er dejligt. Der er sådan mildt. Der er hyggeligt herinde. Ej, der dufter. Hvad er det her dufter så godt af? Jeg vil gerne bede om en fully kaffe. Jeg har fået min kaffe nu, og jeg glæder mig til at drikke den. Jeg var den eneste, der skulle have en. De andre skal have en burger. Nej, Emilie skal have en burger. Mm. Ja. Kaffe til mig. Juhu. What? Børn ned ad Vesterbrogade! Ej, Mikkel. Sur og løg! Vi vil gerne ud i solen og gå snart. Lyset, det findes den her vej. Mikkel, ja. Yeah. Vi står uden for Gasolin Grill, fordi Emilie er inde og købe en burger. Så vi kan stå her og vente, for man kan kun gå én ind ad gangen. Ingenting. Ellers tak. Men, man kunne godt, men... Ja, det kunne man. Jeg er stadig sund, så jeg må ikke få en burger. Må jeg få en tør kaffe? Ja. Kan jeg hælde? Mmm. Gasolin Grill vil gerne give mig og Mikkel en drik hver. Så vi har fået... Mikkel, vi har fået dem her. Hvad skulle jeg tage en? Ej, lækkert. Ej. Ja, selvfølgelig må du det. Vi har sat os på en bænk, fordi at de andre to har mad. Mikkel han har købt en bolle med ost fra lavkagehuset. Og Emilie har købt en burger fra Gasolin Grill. Og jeg har fået den her fra en sød medarbejder på Gasolin Grill. Tak for den. I går der fik jeg den her af Sara, fordi hun havde to af dem fra Månesten. Er den god, Emilie? Mm. Så går vi sgu ned ad Istedgade, og der er så flot. Hele København er smuk. Sådan er det. Jamen, det er bare en dejlig by. Ja, det er virkelig en dejlig by. Jeg er så glad for at bo her. Tillykke med det. Tak. Har du lyst til at skrive det i din bog? Laver nemlig en bog. Ja. Der hedder Sådan er man irriterende. En guide. Jeg gider ikke være sammen med dig faktisk, når du er så led. Au. Au. Du skal kysses hver dag, skal du. Tak, skal du have. Jo, du har mødt hende en gang. Ja, hun var så sød. Hvem var sød? Sudi. Sudi, Emilie synes, du var sød. Ej, en pæn farve. Den der. Nå, vi er bare ude og gå tur, og det er sgu hyggeligt. Lige nu er vi herinde, fordi vi vil gerne købe en gave til Signe. Fordi hendes cover, det er så nej-agtigt. Det er virkelig gået i stykker og ulækkert. Okay, det er den, der hænger der, ja. Og så har jeg også bensaglas, hvis hun bruger for bensaglas. Ja. Jeg tror altså, hun er sådan en neutral. Hun er ikke sådan en, der vil have et pink, som vi altså, vil. Altså lige nu har hun et gennemsigtigt. Jeg tror, hun vil blive glad for det der. Okay. Godt, vi køber en gave til Signe nu. Ikke, Mikkel? Jo. Så er vi i Netto. Jeg mangler bare nogle ting. Jeg skal have noget til at putte i min mund senere. Og så skal jeg have nogle skraber. Fordi lige nu, der har jeg kun nogen, der er rigtig dårlige. Så jeg skal have nogen, der er gode. Jeg vil gerne have mandeskraber. Og de går der og spiller fandango. De her er så gode, så ved I det. Jeg har vist dem før for noget tid siden. Længe siden, faktisk. Kan I stå der, eller kan I stå der? Vi er kommet hjem igen, og jeg vil lige vise de ting, jeg har købt. Det er, vi var i Netto, der har jeg købt en hummus, spinat og kyllingesalat. Den ser sådan her ud, og det ligner en af dem, jeg altid plejer at spise alligevel. Så har jeg købt de her myslibar, fordi de er gode at have. Sidst, men ikke mindst, har vi købt, eller jeg har købt de her skraber, så jeg kan barbere hele gåsen og alle de andre steder. Man skal altid være forberedt på, hvad der kan ske, og så gider man ikke have en dusk. Så er vi inde i den der coverforretning, fordi at vi skulle købe et cover til senere, og vi endte med at købe det her. Som bare et helt normalt sortet, og det kostede 129 kroner, og det er bare meget basic og silikone, så det holder ret godt og beskytter ret godt, og det har Signe brug for. Og lige nu er Mikkel ude at tisse, og Emilie ligger inde på mit værelse. Hun kan godt lide mit værelse i dag. Hvad laver du? Hvad skal man hen og klære på en tiskone? Det må man gerne. Ja, det må man faktisk virkelig gerne. Lige et spørgsmål til coveret til Signe, ikke? Ja. Giver vi det ikke i morgen? Jo. Vil du gerne høre fredagsmusik? Hvad vil du høre? Jeg er ikke så god til musik, jo. Fredag! Hæftig altså fredag. Nå, der er en playlist, der hedder Endelig Fredag. Lad os prøve den. Jeg har fået besked på at sætte fredagsmusik på. Det er lige blevet weekend. Nå, det er du det. Du er varm. Wow! Jeg er sat med tit bange. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Hop, six, two, touch, here. Jeg har ikke opdateret i en time, fordi vi kom hjem, og så er vi bare slappet af, og nu er Mikkel og Emilie lige taget hjem. Og nu spiser jeg min lille salat. Laver I også den her? Hop! Voila! Flot. Og split. Nå, vi smitter rus. Nej, smitter rus! Der var jeg russisk. Smitter rus. Jeg vil sige, vi smutter herfra nu, inden det går galt. Vi smutter rus. Der er sgu blåt her i hjemmet. Der er blåt. Hvor det ser voldsomt ud lige nu. Jeg har solbriller på, og jeg aner ikke hvorfor.
Klokken den er 18, og planen er, at jeg får et par stykker her hjem til at spise noget mad og spille nogle spil. Jule, Tina, som er Julies veninde, og så er det Sof, som I godt kender, hvis I har fulgt rigtig godt med. Og Sara, hun skal ting og sager i aften, så det er fedt for hende. Hun er på vej ud af døren, og hun er rigtig pæn. Du er så sød. Kom lige og vis, hvor pæn du er. Se, hvor pæn hun er. Den pæne roomie, den ugly roomie. Vil du da holde kæft? Ikke slik på mig. Nå, god tur. Tak. Pæle. Lige nu har jeg faktisk lavet en kaffe med Bailey, som jeg skal nyde, fordi det er fredag, og så må man drikke alle dem, man vil. Og hvor er den? Den er lige her. Smukke. Du er smuk, er du. Du er smuk. Status. Der er gået... Nå. Der kom lyde i gåsen. Der er gået noget tid nu, klokken er 7:45. Pigerne er ikke kommet endnu, og vi har ikke spist endnu, men det ender med, at de spiser hjemmefra, og jeg spiser hjemmefra. A.k.a. jeg spiser, inden de kommer. Jeg har simpelthen lige bestilt en lille wrap fra Wrap House Frederiksberg, fordi den er god, at jeg har fået den før, og det ved I, hvis I har fulgt ordentligt med. Jeg skal have noget musik på, det er fredag. Jeg tror, det ender med, at vi drikker et lille glas vin i dag, og måske en øl og noget andet. Og så skal vi bare hygge os. Let's go. Min mad kommer nu. God sang. Var hun vind, der tog mig hjem? Var hun sommerregn? Kan de være med her? Hej. Okay. Med. Du er pæn. Hej, Tini. Hello. Og det her er Sof. Hende kender jeg også godt. Det er mig, og I kender mig derude. Vi spiller røvhul. Røvhul. Vi skal bare tænke mig. Nu skal vi se min kort. Dem, der kender røvhul, kender, hvor fucking god hånd jeg har. Tak på en eller anden måde. Nej. Jeg vil gerne bede om, at I alle sammen smager de her shots, fordi jeg synes, de er gode. Helt så godt. Jeg laver også min egen shotsglas lavet af popcorn. Hun har lige tvunget to shots i mig i forvejen nu, hvor jeg skal finde på den her. Der er så meget i. Det var okay, da selv, at skal du have den her på? Men jeg tænkte, at det er lånt i. Nå. Hvor er du sød. Pæn måde at sige, den her den er grim. Nej. Skal du have den her på, skat? Nej. Er du helt den her på? Er du sikker på, at du vil have den her på? Nej, jeg lover. Hold op. Nej, det er jo rigtigt. Skål derude. Jeg håber, I har haft en god weekend, og en god fredag, en god lørdag, en god søndag. Skål, fedeskål. Jeg er ikke fan af den her så meget. Er du ikke det? Nej. Det er fordi, vi sidder og drikker det der søde stads. Ej, jeg kan ikke lide et rødt legehus. Du er så dum. Den der ikke fatter det, jeg skal se hendes tidligere vlog. Sjoveste vlog. Hvad er det, du kalder den? Det her er sjovt. Det her er sjovt. Jeg glæder mig til at se. Ja. Jeg er fuld, ja. Jeg skal stoppe. Jeg er fuld. Stop, skat. Stop den inden. Jeg er fuld gammel. Jeg er pinligt. Girl! Må du tage en masse? Nej, ellers tak, skat. Hvorfor? Jeg har lige haft noget i halsen. Du er ligeglad, når du er fuld, siger du. Ej, god sang. Det var min gode. Så er du pisse. Vi sidder og spiller hvad? Ego. Vi spiller Ego. Det er faktisk, det kan anbefales på mobilen. Pænt hår. Hvis jeg har set så langt, så skriv pænt hår. Okay, natvalg er Jule. Jule gættede på Jule, Sof gættede på Jule, og Tis gættede på nat. Ej, gave. Skål. Selvfølgelig gjorde jeg det. Nå. Vil du tage en beer til mig? Ja. Nu åbner vi lige en lille beer. Julie, hun lukkede appen ned lige før, fordi der var noget, hun ikke ville svare på. Sådan fungerer lejen ikke, Julie. Den fungerer lejen ikke, Julie. Skål til hende i studiet. Skål ud på kanalerne. Så har jeg lavet en ring til Nat. Det er en vodka, og så selvfølgelig med hendes Faxe Kondi, som hun har været så vanvittigt dygtig i hendes reklame. Jeg skal glæde mig til at se videoerne. Jeg glæder mig til at se det. Nu skal hun drikke sin Faxe. Zero calories, fordi vi er på kur. Ja. Med vodka. Skinny bitch. Du ser den. Godt. Okay, det har jeg ikke. Jo, det betyder. Var den god? Ja, den var rigtig var den god. Fun fact, Nat kan ikke lide multijuice. Og I har ikke gæt, hvorfor. Se, hvad der er på det æsken. Der er banan, sikkert. Gud. Prøv lige at smage. Nej, det skal jeg ikke. Må jeg ramme? Nu er jeg ikke sart længere. Ja, vi hygger derovre da. Vi skal have venstre og gå side til Nat, fordi det er hendes gode side, ja. Nå, hvad er klokken? Ved vi det? Aner ikke. Jeg har lige givet min telefon væk. 11:45. Klokken er 11:45, og vi sidder her, og vi hygger bare. Vi hygger bare. Og vi skal bare hygge. Drik det her ad banan i. Så det skal jeg aldrig bede om, og det ved alle, der kender mig. Måske også nogen, der ser med. Lad være, Julie! Hvad du laver? Folk skriver det ikke nu, fordi de har fokuseret på, at du var her, så de har ikke engang hørt, hvad jeg sagde. Sådan er det faktisk altid, fordi du er så pæn. Hvis I er noget her til, så kan du skrive ad banan. Lad være! Hun er så latterlig. Jeg der gerne vil have Julie med i min video, og jeg kan ikke forstå det, fordi se hende. Stop. Vi slutter af for i dag og siger tak fordi I så med. Hvis I er noget hertil, så skriv ad banan. Ellers så skal I huske at like videoen og huske at hygge jer og subscribe og det hele. Se hendes tidligere video, de fucking grineren. Godt, Jule. Hun kunne sige noget, der gav gavn her i byen. Gav gavn!
Hvad fuck grin i jeres liv? I skal se Nats sko. Det er dem her. Sorry, de har vist dem engang. Jo. I'm out, yallabai. Yallabai. Kys, ha' det godt alle sammen. Hyg jer. Hej hej. Jule. Mhm. Ja, Steve. Hej hej. Yallabai.